Hej Fisk, og velkommen til Solsisters månedlige frie tarotlæsning. Velkommen til Sol, Måne, Ascendant og Venus. Jeg er uddannet med medium og klaverjant, så jeg får Gud og hver mand ned, skulle jeg til at sige. Tag hvad der resonerer, lad resten ligge. Jeg tror på, at fællesenergien er så stærk, at læsningen alligevel har noget at sige til dig, selvom du egentlig ikke genkender dig synderligt meget i læsningen. Ellers prøv netop at se en af de videoer, som repræsenterer dine andre placeringer. Vi starter med at trække et klimtkort som en signifikator for, hvordan fisken går og har det lige nu. Hold da op, spring ud. Det er King of Swords. Grubleren, den eftertænksomme type, ikke fejsti i det her dæk, stille og roligt afbalanceret. Men når det gælder, så kan han virkelig tage kampen op. Det er tungt svært, det der. Så det er også en tung sandhed. Det er nogle tunge, validerede betragtninger, som du gør dig i øjeblikket. Så det er som om, at du ligesom har trukket dig lidt væk, altså du sidder selv bag sløret, eller altså for ligesom at, altså nogle gange er det der med, at man ligesom, når man kigger på pleaderne, så kan man ikke se den stjernekonstellation, men lige så snart man kigger bare lidt væk, så står de fuldstændig klart, og det er som om, at du gør det nu, altså som om du sådan lige på en måde trigger dit perspektiv af tingene, hvis det giver mening. Lad os se fisk. Validering. Fisken er i sit validerende mentale hjørne. Der er nogle valg, der skal tages. Der er nogle tilbøjeligheder eller passioner, lidenskaber, der skal slippes. Du er i tvivl, der er det her vælsind, også lidt sådan, hvor på stigen står jeg? Hvad går jeg efter? Hvad er sundest? Hvad er der flow i? Er det det ene, eller det andet, eller det tredje? Du har options. Og det er som om, at sådan, folk råber til dig igennem vinduet, eller din telefon hele tiden sådan. Der er noget, der sådan trækker på din opmærksomhed, og nu er du bare sådan der, jeg skal lige lidt væk. Jeg skal lige ind og spørge mit hjerte, hvad det er, jeg egentlig godt vil have. Der er nogle fristelser, der er nogle dagdrømme. Og der ligger han så på hovedet, ikke? Altså, svært at tænke en selvstændig tanke. Det er svært at finde roen til det. Stoler ikke på dine guider. Du stoler ikke på de tegn, som universet sender dig lige i øjeblikket. Du er enormt skeptisk. Eller også er det fordi, at der er en spejling i gang her, at du er over i den mentale energi og har en situation kørende med et lufttegn. Tvilling, vægt, vandbærer. Som er sådan lidt pindiffengryn, lidt kritisk i øjeblikket, muligvis manipulerende. Men lad os se. Det plejer jo ikke at være love reading, så på den måde går ind i, men det kan det da sagtens være. Der er en følelse af isolation, at være holdt udenfor,
eller have trukket sig væk fra noget. En stagnation. En solitude. Som om, at det etablerede, eller det du troede, der var etableret, alligevel på en eller anden måde ikke resonerer. Fem mønter er som regel Bonnie og Clyde-kortet, kalder jeg det, men sådan to, der går væk fra kirken for at finde det de mener er det forjættede land, den fertile jord. Jeg sidder også med skuldrene helt oppe, så der er noget, der virkelig anstrenger dig. Der er noget, der rigtig anstrenger dig her, fisk. Og du er bekymret og sidder sådan ligesom og sådan rør ved min negle og sådan noget der. Men husk, at altså get out of your head, det er dig. Det er dig, der har nøglen. Det er dig, der er eller har nøglen til, at det her problem, den her situation, kan ændres. Det er som om, at det er nogle gamle filer, det er nogle gamle sange, det er nogle gamle... Som ligesom er kommet op på replay på en eller anden måde, ja. Der er i hvert fald sygt meget snakken, råben, gøren laden i dit ubevidste. Dit ubevidste er sådan, det bobler op og prøver virkelig at forklare og fortælle. Muligvis har du en vanvittig drømmeautoritet i øjeblikket, ja. Ind og find din egen autoritet her. Du er faktisk rigtig selvstændig. Dit underbevidste taler om sådan... You are skillful, er det, jeg får at vide. Du ved det, du kan stå selv, du går selv, du har været i en renselsesproces, du har taget nogle skridt. Der er sådan den der hellige ånden, der kommer og guider dig. Du har urter, tørrede urter på lager. Du ved, hvad der er godt medicin for dig, hvad der virker. Du er selvstændig. Og det er lidt som om, at du sådan, din signifikator sidder og kigger ind i dit eget hulrum. Ind i, på dit eget loft. Som om, at du sådan egentlig også lidt af dit højere selv, der ser dig selv gå ind i denne her krise på en eller anden måde. Eller gå ind i denne her... følelse af ikke at kunne vælge. Frygten for at vælge, fordi det vil have nogle konsekvenser. Men der er sådan et go, go, go. Amors pile inde i dit ubevidste. Nu hvor jeg sagde det, så fik jeg det virkelig varmt. Lad os se. Ja. Der var noget her, hvor du, der var et samarbejde her, et partnerskab, et samarbejde, som ikke gjorde dig glad. Det opfyldte dig ikke. Eller det opfyldte ikke jer. Det var ikke på den måde vidunderligt. Det var noget, der var der. Muligvis med en vægt. Muligvis en vægt i ubalance. Muligvis en knivskarp, sådan lidt bitter, aggressiv vægt. Fisk. Ja, du går simpelthen efter den sidste kop, de 10 kopper. Du går efter at opfylde dig selv. Du går efter at gå ud og finde fra 9 til 10. Du har forladt det her uharmoniske, forkløjsede samarbejde for at gå ud og finde... true happiness, altså følelsesmæssig opfyldelse. Det kan være, du hænger rigtig meget ud med både børn og dyr i øjeblikket. Eller i hvert fald, fordi det er ikke 10 kopper, men det er 6 kopper, som er altså soulmates af et hvert væsen. Det er et væsensfællesskab, du ligesom tager ud i. Du tager ligesom nogle skridt tilbage. Jeg læste simpelthen som 10 kopper, men det er 6 kopper. Så det er noget med, at du er gået fra det her for at gå ud og finde en soulmate. Uanset hvilket væsen det er. Der er også det der indre barnhealing. Altså at starte forfra, starte på en frisk.
hænge ud med at finde sin egen indre naivitet frem igen. Det er wish fulfillment for dig lige nu. Og her er det jo et barn og en mand, som altså et barn og hans valp, som er blevet voksne sammen. Altså det der true companionship, og derfor er det ligesom så det som de 10 kopper. Men det er det der, hvad er et lykkeligt, harmonisk parforhold? Nogle gange er det bare rigtig dejligt at være alene, altså for en stund. Så det kan være, at det er den selvisolation, ligesom går ud. Altså grunden til, at man ikke er bare helt glad for at være der. Men det er sådan, jeg skal bare være her alene med mit kæledyr. Men det handler om, at det er dig, der så begynder at komme ud. For det er dig, der har nøglen. Du sidder ligesom og kigger på dig selv og siger, hvad sker der? Hvad har du gang i? Hør nu dit eget indre kald. Træf nu det valg. Vi validerer det, vi ser hvad det er. Jeg håber det giver mening. Hvordan har du det? Ja, du er inde at belyse nogle heftige skyggesider. Eller fortælle om nogle skyggesider til andre. Noget der har været skjult, noget der har været skammeligt, sådan noget skyld. Noget, du har været bange for, som du ser i øjnene, og du belyser det. Altså, det er jo også sådan umuligt på en måde, at det ikke kommer op. Der er en vældig kommunikerende kraft i dit indre, på netop så at få i tale sat nogle af dine svagheder, eller hvad man siger, dine skyggesider, dine fortielser, muligvis løgne. Det er sådan noget der, du er inde og rydde båd på. Altså, og det influerer meget dybt på andre. De får nogle indsigter, som de ikke kunne have fået uden de sandheder, som du kommer med. Får nogle indsigter i, hvordan det hænger sammen, hvordan de selv resonerer. Der er noget skyld og skam også hos dem, der kan lette. Og ser nogle helt nye sammenhænge, altså virkelig, og ser nogle helt nye tegn, og sådan, så der er sådan, det bliver en klar forståelse, som også kan sætte dem fri, som også hæver dem op på en måde. Og dem kan være nære partnere, samarbejdspartnere, familiemedlemmer, eller fremmede, eller terapeuter, eller folk, du snakker med, med om de her ting. Altså det er virkelig det der med, at du har lyst til sådan at gå ud og finde altså en, man kan være trofast overfor. Det er meget det, altså at gå ud og være naiv og sige sådan, hej, helt begejstret, hvem er du? Og så gror man gammel sammen på en eller anden måde. Håb og frygt er altså faktisk, at det går lidt for hurtigt. Altså, eller at det aldrig rigtig kommer til at ske. Altså det er jo sådan temperance, det er jo bare altså ærkeenglen, som står der for evigt. Altså ærkeenglen Michael står bare i sin engleenergi for hvem 100 år er et millisekund. Så håb og frygt er restløsheden. Håb og frygt er det ubalancerede. Håb og frygt er også ubalancen i dig selv, det maskuline og det feminine i dig selv. Ilden og vandet i dig selv, får jeg at vide. Altså igen, normalt har den jo to bægre, som den ligesom ilter eller blander væsker, alkymi. Og så sker der det damp. Der er ikke nogen tvivl om, at du står i et helt nyt shine. Altså, der er masser af lys og støtte bag dig.
Her det er englevinger. Altså det er som om du er sådan virkelig, virkelig tæt på din skytsengel. Din skytsengel har virkelig sådan mandet dig op, eller hvad hedder sådan noget. Altså passet dig op. Så stod den der. Altså den er der. Og det er en proces, der tager tid, det her fisk. Det er 100%. Man må gerne være i sorg i lang tid. Man må gerne græde i mere end et halvt år. Man behøver ikke at skynde sig op og være produktiv. Det kommer, når man er klar. Nogle gange så tager det bare rigtig lang tid at sørge over det, man har mistet. Det er jo kærlighed. Det kan være, at man endda i grådprocessen, i sorgprocessen, opdager, at det var... Ja, der bliver i hvert fald manifesteret noget i fremtiden, at det er en kærlighed, som på en eller anden måde har været ude af balance, at man har været for afhængig, eller man har været for understøttende, eller sådan noget der, eller at man har traumebondet, eller sådan nogle ting. Men her i fremtiden bliver du, altså fuldstændig hæver du dig op over morasset, og ligesom bliver i stand til at styre og kontrollere og skabe og manifestere i kraft af dine følelser. Det er virkelig så for ovenstående. Det er den her evighed, altså der er igen det der yin og yang, eller den her armfornemmelse. Men lige nu er energien altså at være meget derhjemme, være en homebody, ikke have travlt med ligesom at sætte sig nye mål. Men bare få trumme rummet til ligesom at glide. Uden at være for hård med sig selv. Eller over for andre, for den sags skyld. Men du ved det godt, det er faktisk noget, du arbejder på at stoppe den der plade. På hvor dum eller grim eller dårligt en partner eller person som du er. Men lad os lige se en gang. Vi trækker den snart i extended. Jeg vil bare gerne lige bede universet om at blæse med de her orakelkort. Fisken. Jeg kan virkelig mærke sådan en skyld og skam. Altså det sidder sådan nede i. Sidder nede i det lavere solarplex, altså lige før Hara. Så det er sådan noget med offerroller og sådan. Det er måske slut med at være en taber, slut med at være et offer. Så det er noget med også at drikke en hel masse vand og få de der tanker, skyldstanker, offerroller, tanker altså ud. Det kræver altså struktur, altså det nu kommer Saturn og siger sådan. Det kræver altså struktur. Man tager ansvar for sig selv. Man renser af. Der er nogle konsekvenser, og det ved du jo godt, det er derfor du er sådan, oh my god, hvad skal jeg gøre? Men der er nogle konsekvenser. Så meget struktur, rutine og halløj, som du kan få på det. Skær ned på dine aktiviteter. Skær ned på dine ambitioner omkring, hvad madlavning er. Altså, man kan sagtens blive med at spise et dampet broccoli med lidt brød til, sådan nogle ting. I stedet for at stå og lave 45 minutter. Skær ned på det, men få rutinen. Det er ligesom det, jeg får at vide. Jeg håber, det giver mening. Fisk. Eller man kan spise den samme suppe flere dage, så man ikke igen skal stå og vælge, hvad skal jeg så, og hvad skal jeg nu lave, og sådan noget der. Yes. Du er protected, det var det, de sagde. De blev meget glade over det her med England, der står tæt på det. Du er fuldstændig protected i øjeblikket. Du er mandsopdækket. Og det handler altså netop om et karriereskifte. Forgiveness heals. Og det er Rafael, du kan bede om det, hvis du har rigtig svært ved at tilgive dig selv eller andre, så er det ærkeenglen Rafael, som man kan bede til om hjælp til det. Det er stort set vores fælles karmiske opgave i øjeblikket, det er sådan at tilgive hinanden. Og ikke mindst os selv. Og med disse ord tager jeg den i extended.
og dykker længere ned i, hvad det er for nogle muligheder, om der er nogle gode råd og noget vejledning at få omkring de der muligheder. Hvad er det, der har været sket i det samarbejde, der er ophørt eller som har været dårligt? Hvad kan nøglen være ud af alle de mange? Hvad er True Companionship Soulmate for dig? Hvad kan der komme nogle idéer? Kan der komme nogle stjernetegn på, hvem det kan være? Sådan nogle ting der. Yes, babe. Hvis ikke du hopper i Extended, så tusind tak, fordi du fulgte med så langt som her. Jeg elsker at lave de her læsninger. Hvis du kunne tænke dig, at det er noget, der skal blive ved, vil jeg bede dig om at aktivt gøre et eller andet på kanalen. Enten like, subscribe eller kommentere. Dele den, donere et eller andet, som ligesom holder energien oppe, så den ikke fisser ud. Tak for denne gang. Hej.